God aften, Facebook. Klokken er 10 minutter over 1, og jeg vil have et lille natbad, og jeg tænker, I skulle med. Pjat. Jeg har en, hvad kalder man det, en fetish, som jeg tror ikke mange kender. Men nogen gør, men ikke alle. Jeg har et eller andet med ansigtsmasker. Jeg kan ikke gå ind i en Matas uden at få et ansigtsmaskeprodukt med hjem. Altså, det er vildt og voldsomt. Nu skal I bare se. Jeg har en lermaske, den skal sidde i 20 minutter. Den er fantastisk, den kan anbefales. Matas. Så har jeg lidt 5 minutters peeling, halløj, og skrubbemasker. Dem har jeg sådan lidt forskellige af. Og en dybt rensende maske. Og når man har haft en maske på, så skal man selvfølgelig rense den. Og det gør man med dem her. Og igen, Matas, det er fantastisk. Men der skal bruge den her, så man skal huske at købe vatrundeller, ellers skal man ikke bruge det her. Og selvfølgelig en ansigtscreme. Det er altså også vigtigt. Altså, din hud tør sindssygt meget ud, hvis du ikke får fugtighedscreme på bagefter. Så det er rigtig vigtigt med ansigtscreme bagefter. Husk at købe de rigtige til ansigtet. Ikke nogen til hele kroppen, det duer ikke. Det skal være til ansigtet. Ja, og så har jeg også en ting mere. Jeg elsker fodbad, så fodbadsalt med urter, det er rigtig godt. Og selvfølgelig cremer til fødderne. Jeg er helt ekstra med sådan noget der. Altså, det er helt vildt. Det er det. Det er det helt sikkert. Og i dag, jamen der synes jeg da, jeg skal tage en lermaske. Jo, vi tager en lermaske. Og nu skal I se, hvordan det virker. Nu skal I bare se. Så gør man lige sådan her. Det er ligesom soldaterne. Der ligger en ansigtsmaske. Så. Og så er den dejligt beskidt på fingrene. Den her, den skal så sidde i 20 minutter. Så jeg vil lade den sidde i 20 minutter, og så kommer jeg tilbage. Vi ses om 20 minutter. Hej Facebook, så er jeg tilbage efter 20 minutter. Og som I kan se, så er ansigtsmasken helt tør. Og hvis den gør sådan her med ansigtet, så begynder den at krakelere lidt. Jeg vil nu gå i bad, det tager, hvad skal vi sige, en 5-10 minutter. Og så vil jeg komme tilbage igen og gå videre i processen. Vi ses om 10 minutter. Hej hej. Hej igen YouTube. Så har jeg været i bad, og nu skal jeg til at fjerne resterne af min ansigtscreme. Du tager noget skin tonic, putter på en vatrundel, og så tørrer du ellers bare. Sådan. Når du har gjort det, så skal du tage en fugtighedscreme. Og gnide i hele ansigtet. Sådan. Det var så mine ansigtsmasker. Håber du kunne lide videoen. Hej hej.